er klar. Ja, nu skal vi lige have noget vand. Og det skal ikke bare stemme. Nu skal vi lige have noget vand. Så oppe der. Skal vi Du skal gå her. Rigtig ondt. Kan vi gå hjem igen? vi var holdt fast. Ja, kom så. Nu går vi hjem. Der er koldt herude. Ja, det går fint. Okay, lad os sætte os ned. Drømme.